Hej. Hej alle sammen. Mit navn er Tobias. Og så vi holder måske en lille fest. Vi holder fest, ja. Vi holder fest, ja. Jeg kommer til at tænke på det. Holder fest. Vi holder fest. Holder fest. Undskyld larmen der i baggrunden lige før. Men jeg har bare lige lidt baggrundsmusik på nu. Hvor har jeg jo en monster på. Ja. Altså jeg har lige lavet den egen, hvor jeg så fandt en anden grotte. Jeg har ikke rigtig fået bygget noget ellers. Jeg er ikke bygget noget. Jeg er ikke kedelig. Nå, vent, min computer lægger. Så jeg fik altså svinlakket mønstrene. Nu skal jeg ikke lige så det. Men jeg er lidt travlt. Og jeg håber faktisk lidt, at jeg kan finde diamonds hernede. Hvis jeg ikke får monstre på nakken. Så det skal ikke komme monstre. Det mener jeg. Jeg bliver gal. Men det kan vel heller ikke sprunge, når der er så lyst. Okay. Nå, er I ikke søde at skrive kommentarer, ting, idéer til ting, jeg kan bygge? Hvorfor springer jeg over? Nå, men giv mig tryk like, hvis I godt kan lide videoen. Kom med idéer. Og forresten, hvis I kan lide det musik, så må I godt skrive det. Jeg synes faktisk, den her sang, den er rigtig god. Den maskinerne, der skal være. Det kan du på maskinerne, der skal være. Sang jeg lige hørt. Men skriv lige, hvis jeg sang godt eller dårligt. Men man spørger nogle gange til mor, synger jeg dårligt? Hun siger jo altid, nej det gør du ikke. Men nu er det godt nok. Ja, okay, det er lang tid siden. Men uanset om man er 70 eller sådan noget, går og spørger hende som mor, synes jeg synger godt. Så siger hun jo altid, ja, jeg synes du synger godt. Du synger rigtig godt en dag. Er I ikke enig med om det? Jeg er i hvert fald enig med om det. Undskyld, der er så mørkt, men jeg har en fang. Ja, okay, jeg kan lige lave 4 fang. Og jeg synes, at det er hurtigt, fordi en stack woodstone. Stone. Nå, men jeg har sagt, i netter vil jeg gerne bygge en træfarm. Det kunne faktisk være rigtig sjovt inde i netter. Så det tror jeg vil gøre, når jeg lige har fået en netterportal. Så og hvis jeg ikke lægger så meget, så kan jeg godt finde det. Så vil jeg nok også finde en enderportal. Enderdragon-portalen. Så det bliver ret sjovt. Selveste computeren siger det som det er med. Jeg elsker alle de tøser, jeg elsker også trompet. Trompeten er okay, this is smooth. Jeg filmer. Vemmeligt lyd.
Hvem bliver? Wow, lag. Du må lige undskylde, den lagger så meget. Jeg ordner lige problemet med det der laggen. Alt sammen, jeg glemte sådan set lige at filme, og så fandt jeg Diamond. Og den lægger lige, jeg ordner lige problemet. Nu burde problemet være løst. Nå, men skal jeg hakke Diamond eller hvad? Jeg er rig. I love you, Diamond. Jeg sætter lige noget ordentligt musik på. Okay, mine damer her. Her kommer den. Ikke den. Her kommer den. Så jeg må måske finde Diamond. Det vil meget gerne have en til. Ej, pisse mangler. Nej, jeg kan. Men pludselig blev heldigvis kun 24 til at lave en fuld armor. Det er dejligt. Yeah. Og jeg synger igen, ikke også? Jeg ved hvad, jeg tror faktisk, at jeg nok hellere må stoppe videoen nu. Ja, altså jeg stopper lige den her lidt før. Men jeg ved hvad, jeg gad ikke rigtig lige at slutte med alligevel. Jeg faldt i den her edderkoppespawner. Den vil jeg lige ødelægge. Jeg har et problem, jeg kan ikke rigtig finde op. Okay. Men det er det, hvis jeg ikke gør det, så her. Nu slutter jeg min video.